information. Ja, tak. Og se, hvordan det går. Ja, Kom indenfor. Jamen, det er faktisk et meget stort problem, når man tænker over det. Ikke? Ud af en befolkning på 5,5 millioner, så er der ca. 800.000, der lider af forhøjet blodtryk. Og af de 800.000, så er det 600.000, som ikke er velbehandlet. Vi ved, at der er en meget stor gruppe af de her patienter, som ender ud med at få alvorlige komplikationer. Behandling i dag er blevet enormt kompleks. Der er simpelthen kommet så mange studier, så meget forskellige mediciner at vælge imellem. Og desværre så kan behandlingen være præget noget af manglende struktur, manglende gennemsigtighed og manglende patientdata. Altså i dag er der et højt ønske om, at man skal skræddersy behandling til den enkelte patient, hvilket giver rigtig god mening. Hvis du vil optimere den effekt, du får af behandlingen, og samtidig have få bivirkninger og have en høj quality of life, så er det simpelthen nødvendigt at skræddersy den behandling. I al sin enkelhed er ATA et beslutningsunderstøttende IT-værktøj til lægen og til patienten. ATA kan trække data fra rigtig mange steder, hvor vi har patientdata i Danmark, for på den måde at skabe transparens. Det betyder, at patienten får en bedre indsigt i deres sygdom, og det betyder ligeledes, at vi kan hjælpe lægen med at vælge den helt specifikke, bedste behandling til den individuelle patient. Dels så satser vi på, at vi får en betydeligt bedre behandling. Det vil sige, at vi får registreret i højere grad effekten af behandlingen. Det gælder både, hvor meget vi får sænket blodtrykket, det gælder også effekten på symptomer, og det gælder forhåbentlig også, at vi kan undgå, at patienterne får så mange bivirkninger. I dag er det enormt svært for patienten og nogle gange også lægen at gennemskue, hvorfor det er så vigtigt at behandle forhøjet blodtryk. Det er svært at forestille sig ens fremtidige risiko for at få en blodprop i hjertet eller en blodprop i hjernen. Det bliver meget abstrakt. Så hvorfor skal man have en behandling nu, som kan give en bivirkninger, men så potentielt redder en for en blodprop i hjertet, man måske får om 5 år? Det er enormt svært at forstå. Og med ATA vil vi meget gerne visualisere den her risiko på en så pædagogisk måde som muligt. Jeg tror, vi kan få meget god kontakt med en praktiserende læge på en måde, vi ikke har gjort før. Vi kan støtte dem i deres beslutninger om, hvordan de skal behandle patienterne. Som når de er i tvivl, så sender de det bare til os. Og her kan vi få en et reelt samarbejde om patienterne, hvor de spørger, og vi giver dem noget godt råd, men de kender patienterne. Og det er en ny måde at gøre det på. Og det ligger jo rigtig pænt blodtryk. 133 år. Okay. Det er helt fint. Det ligger rigtig godt. Det var godt. Ja, det var heldigt, ja. Men du får heller ikke noget godt. Du skal også noget ved det. Nej, det skal der ikke. Det er jo dejligt. Det er godt. Så kontrol igen om et halvt år, så... Så får jeg igen.